Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Gabor. Her er fat i en rigtig flot og let Chelsea boots, der er lavet i sort nubuk, rigtig blød i skinnet. Den har jo lige det her elastik her på ydersiden, som kan give sig efter fodens eller benens bredde. Lynlås her på indersiden, nemt lige at komme ind, og dejligt blødt mikrofiberfor her indvendigt. Støvlen vejer næsten ingenting, fordi den her sål er en formstøbt sål, lavet i et materiale, som er stødabsorberende. Så den er dejlig let og selvfølgelig enormt fleksibel og stødabsorberende at have på. Støvlen her har hvide G, det vil sige, at den har ekstra plads her til foden, så husk, at den er til den store side i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.